Hej. Jeg har valgt at lave den her video i dag, fordi at jeg har et emne, jeg gerne vil dele med jer. Nogle tanker, jeg har gjort mig om det her emne, som nemlig er det her med, hvad er vores virkelighed? Er virkeligheden det, vi bare ser rundt om os til dagligt? Eller har vi større effekt på det, end vi går og tror? Det er således, at vi til dagligt får 11 millioner bits ind per sekund. Det er det, vi ser, det er det, vi oplever, det er det, vi hører. Det, der bare er med de her 11 millioner bits per sekund, det er, at vi i vores bevidsthed kun kan lære 40 styks per sekund. Det vil jo sige, at der er en kæmpe stor del af de her bits, vi ikke husker at lære i vores bevidsthed. De bliver dog læret i vores underbevidsthed. Men det siger jo meget om, at når vi har kun taget ind 40 ud af 11 millioner af vores virkelighed, så er det ikke hele virkeligheden, vi har taget ind. Der er også det her med, at de 40 bits, vi så får ind, jamen de skal også filtreres. Og det sker helt automatisk. De kommer igennem et filter, der hedder vores overbevisning. Og vi udelukker også nogle af dem. Og vi forringer også nogle af dem. Derfor er der ikke decideret nogle rene bits tilbage, lige fra hvad vi har oplevet, og lige til når det kommer ind igennem os. Det bliver alt sammen ændret igennem de her filtre. Det bekræfter jo ligesom det her med, jamen er den virkelighed, vi har omkring os, den virkelighed, vi egentlig tror, der er? Fordi nej, den er meget ændret. Men heldigvis er det jo så også således, at når vi ændrer vores virkelighed, jamen så betyder det jo også, at den adfærd, vi har til dagligt, og de resultater, vi får til dagligt, kan ændres ved at ændre vores tankemønster. Fordi at vores tankemønster anderledes, har vi nogle andre filtre, så bliver vores virkelighed også derefter. Til dagligt, der har vi faktisk 80% tanker, som er negative. Hvorfor tænker vi så mange negative tanker ud af de 100% vi tænker? Jamen det er faktisk sådan lidt gammeldags forklaret, hvis man kan sige det sådan er logisk. Det er jo, at dengang at vi levede i huler, og at der var noget udenfor, det var mørkt. Vi kunne ikke høre, hvad det var, men vi kunne høre, der var noget. Så tænkte vi jo ikke, Gud, det er nok en ven, der kommer på besøg. Vi tænkte som oftest, der er fare på færde. Så vi er sådan helt fra urmenneskets tid indstillet til, at vi oftest tænker negativt. Og det er jo ikke særlig hensigtsmæssigt i forhold til at opnå større og mere til dagligt, når vi går og tænker primært negativt, fordi det er meget begrænsende. Hvad er det, der sker? Der har jeg valgt at sige, at det er dominoeffekten, der sker, fordi at det du ser, jamen det bliver påvirket til at du får nogle bestemte tanker ud fra de filtre du har inde i dig, som giver dig nogle følelser. Og de følelser, jamen de vil jo helt klart gå ind og påvirke, hvilke ressourcer du har til daglig, hvad du evner at formå. Og de ressourcer, jamen de giver jo dig et bestemt handlingsmønster i forhold til, hvor meget du opnår. Og de handlinger, jamen de giver dig et resultat ud fra, hvilke handlinger du har formået at gøre, og hvilke ressourcer du havde til rådighed. De resultater kan du så have nogle tanker omkring. Og de tanker er muligvis, eller giver jo så igen, en række følelser. Og der kan I høre, at vi allerede har været en gang rundt og er på vej igen rundt i den her cirkel. Med det eksempel prøver jeg at sige, at det kan være voldsomt begrænsende, hvis man har et negativt tankemønster. Derfor synes jeg, det er så vigtigt, at man er meget, meget bevidst om, hvad man vælger at tænke, og hvilke tankemønstre man har, fordi at kan ens tankemønstre ændres til mere positivt, jamen så vil ens virkelighed faktisk også blive mere positiv. Og det vil være nemmere at opnå nogle gode resultater i ens hverdag og ens træning. Jeg håber, at I synes, det var lidt spændende. Jeg synes selv, at det er et rigtig interessant emne.
Og det er også noget, som jeg har valgt at være bevidst i til dagligt, og som jeg også håber, I får glæde af. God dag.